Velkommen til det her screencast, som skal bruges som opgaveaflevering i den her uge. I sidste uge lavede vi en lokal installation af den her blog, og det betød, at der var nogle ting, som ikke længere så ud, som de skulle. Blandt andet så er der kommet et område hernede, en footeren, som, med de her recent posts og archives, og det er ikke noget, jeg har lyst til at vise på forsiden. Så lad os prøve at se, hvad vi kan gøre ved det. Herinde, der har jeg mit My Universe område, hvor alle WordPress-filerne ligger. Hvis vi går ind under Contents og temaer, så kan man se, at det her Hemingway-temaet, som er det tema, jeg har valgt, at det ligger. Så herinde ligger alle filer, som hører til temaet. Hvis vi kigger på den her footer PHP, så er det jo nok et meget godt gæt på, at det er der, vi skal ind og kigge. Her ligger der er sådan 3 afsnit, afsnit omkring footer A, footer B og footer C, som hver især har den her funktion Dynamic Sidebar. Så der er ikke umiddelbart noget her, som hedder noget med recent post eller archives. Så det kan vi ikke sådan umiddelbart gøre så meget ved. Herude der er heller ikke noget, der hedder footer A, B og C. Så det jeg gjorde, det var at kigge ind under functions, som jo er det her fælles funktionsbibliotek. Herinde kan vi så se, at der er heller ikke noget her, som hedder noget med archives. Men hvis vi prøver at søge efter det her footer A, så er der noget område hernede. Her der har vi defineret noget footer A, footer B og footer C. Så de er defineret som sidebars, og det er noget af det her widget-funktionalitet. Så det siger mig, at det her med recent post og archives, det er ikke noget, der er hardcoded. Det er noget, som er sat dynamisk op via noget widget-funktionalitet. For hvis vi så kigger på den her footer PHP igen, så er det jo så åbenbart det her kode, som genererer de her footer A, B og C. Og det vil jeg så ikke have gjort på forsiden. Så hvis jeg herinde går ind og siger, at hvis vi ikke er på forsiden, undskyld, jeg skal lige tænke her. Sådan. Hvis vi ikke er på forsiden, så vil vi godt have udført alt det her. Ej, hvad skal det? Ja, sådan. Men hvis vi er på forsiden, så skal den altså ikke gøre det. Skal lige afslutte den her. Og så lige en kommentar for en ordens skyld. Sådan. Så prøver vi igennem det. Og tilbage til bloggen. Og lave en refresh. Og vupti, så er de her footer ting væk, som vi vil have det. Og hvis vi går ind på en anden side, så er de her stadigvæk. Så det var fint. Det var det, vi ønskede. En anden ting, jeg godt vil have ændret, som også er blevet lavet om, efter vi har flyttet til lokalt, det er, at teksten her, den er sådan ikke rigtig centreret. Så det jeg har gjort her, det er at prøve at kigge på kildekoden, for at spore mig ind på, hvad det er, der går galt. Og der så jeg hernede, her har vi teksten velkommen til en blog. Så det er hernede omkring, der sker. Og der er noget tekstalign her, som er centreret, så det er ikke den. Men hvis vi går lidt tilbage i koden her, så heroppe er der en content-klasse, som er venstrestillet. Så det kunne være, det har noget med det at gøre.
Så vi skal altså finde noget style, som har med det her content at gøre. Eller den her content-klasse. Så det jeg har gjort, det er igen ude i temafilerne her. Og så har jeg prøvet at kigge i content. Og der har jeg så ikke rigtig fundet noget. Jamen, så jeg har prøvet sådan at bladre lidt rundt i forskellige filer. Vi kan prøve at kigge i indeksfilen. Ups. Den havde faktisk det her content left. Så det her fra det stammer åbenbart. Hvis vi lige finder den igen. Content left, og det ligger inde i den her class wrapper section. Ja, så det må være her, vi er. Så kunne vi jo prøve at lave den om til en center i stedet for en left og gemme det. Så skulle det jo være klar. Ja, så vi kører ud på siden her og laver en opdatering. Det ændrede sig ikke rigtig noget. Efter jeg havde kigget rundt i rigtig lang tid, så gik det op for mig, at der ligger jo den her, som er sådan helt generel. Men nogle af de andre templates her, de bliver jo brugt, når vi sådan i specialsituationer. Så har vi page. Det kunne være... Det her er jo faktisk ikke defineret som en post, men som en page. Så det kunne godt være, at det var den her template, der blev brugt. Vi prøver at ændre den til center og gemme. Og tilbage til siden og refresh. Ja, det så jo meget bedre ud. Så nu har vi centreret tekst, og det har vi også her. Og det er så fordi, alle de her er egentlig sat op som pages. Så hvis man begynder at lave en egentlig blog med posts, så vil de stadigvæk være venstrestillet. Så det var fint. Så fik vi det på plads også. Den sidste ting, jeg godt vil have ændret, det handler om nogle farver på teksterne. Jeg vil godt have lavet farven heroppe orange, og det samme menufarven her på den valgte menupunkt. Så det er sådan lidt mere traditionel kode, at der skal vi ind i... Så for at ændre sådan nogle ting, der skal vi ind i style sheetet. Finder vi herude igen under Hemingway. Der ligger style CSS-filen her. Den kan vi åbne. Og der kan vi se, heldigvis så er den meget sådan struktureret bygget op. Så vi skal ned og kigge i nogle af de her afsnit. Der er noget omkring header, og der er noget omkring navigation. Så det er afsnit 3 og 4 hernede af. Og vi finder afsnit 3 header. Og så er det sådan set bare at finde noget med noget title og noget color her. Jeg ved, den farvekode jeg godt vil have, den hedder sådan her. Så det skulle være nok til at ændre overskriften. Så var der navigation. Der har vi noget menu. Before. Blokmenu. Her. Color. Current menu item. Det må være det valgte menupunkt. Og så fandt jeg ud af, at hernede ved mouse over, det vil også se godt ud at få den ændret til orange. Hvis man kan lide orange. Men i hvert fald til samme farve som de andre. Så vi gemmer, og så opdaterer vi her. Og så har vi orange heroppe, vi har orange her, og vi har orange ved mouse over. Så det virker. Det var sådan en anden lille ting, der kunne ændres i vores tema.